Der er lejestue fra Tinas kontor. Og jeg har taget får med. Nå, Lamseben vil også være med til velkomstsang. Vi siger goddag og hej til får. Vi siger goddag og hej til Lamseben. Og vi går ned, og vi går ned, og vi går ned, og vi går ned og siger goddag. Og hej til Tina og dig, der kigger på. Vi skal også synge Dejlig er den himmel blå. Dejlig er den himmel blå, lyst det er at se dig på. Hvor de gyldne stjerner blinke, hvor de smile, hvor de vinke. Os fra jorden op til sig. Os fra jorden op til sig. Det var midt i julenat, hver en stjerne glimtede mat. Men med et der blev at skue, en så klar på himlens bue, som en lille stjerne sol. Som en lille stjernesol. Når den stjerne lyser blid, sejl og se ved midnatstid. Var det savn fra gamle dage, at en konge uden mage skulle fødes på vor jord. Skulle fødes på vor jord. Den her stjerne, den var der nogle vise mænd langt over mod øst, der så. Nej, den er stor. Ja, den er godt nok meget stor. Ja, det synes jeg også, at den lyser kraftigt. De havde opdaget den og vidste godt, at det var en særlig stjerne. Det var et tegn på, at jødernes konge er født. Lad os tage til Jerusalem og finde jødernes nyfødte konge. Okay. Og så fulgte de efter stjernen, og de rejste og rejste og rejste og rejste og kom til Jerusalem. Op til kong Herodes. Goddag, kong Herodes. Vi har set den store stjerne. Vi vil gerne møde den nyfødte konge. Hvor er han? Nyfødte konge, tænkte Herodes. Så spurgte han en af sine skriftkloge. Hvor skal den nyfødte konge fødes? Ja, det står i Bibelen. Det skal han i Bethlehem. Og han skal være verdens frelser, en stor fredskonge og hyrde for mennesker. Herodes han tænkte, jamen jeg er jo kongen. Jeg vil ikke have, at der skal være en anden konge. Men de vise mænd var glade for, at nu var de kommet til kongeslottet. Vi hører med næste gang. Nu skal vi synge det fjerde vers af Dejlig er den himmel blå. Vise mænd fra Østerland drog i verden ud på stand, for den konge at oplede, for den konge at tilbede, som var født i samme stund. Som var født i samme stund. Tak for i dag.